Hej, Johan og Jonas her. Vi vil lave opgave 13. Og det er altså en differentialligning, vi vil løse. Og det er en differentialligning over noget medicin i blodet. Og som vi har funktionen C af T, som er koncentrationen i blodet. Og så får vi så givet en speciel koncentration i blodet her. Den her koncentration vil vi indsætte på C's plads i ligningen heroppe, for at finde ud af, hvor hurtigt at koncentrationen aftager. Så hvis man starter med at skrive vores ligning her, og så vores C har vi jo så hernede, så det er en halvanden. Så får vi så, at koncentrationen aftager med den her værdi her, som er minus 0,052. Og hver 10. Det vil sige hver 10. Okay, Jonas her. I opgave B, der skal vi så bestemme forskriften for C og T ud fra den her differentialligning. Og vi får så at vide, at ved T bliver 0, så er C lige med 2. Så det her, det bruger vi til at opstille vores differentialligning her. UDE, som vi definerer i mail. Og T, og vi gør den her for C selvfølgelig. Og den er så minus 0,035 C. Sådan. Og så ved vi jo, at den var at til 0, at funktionen så var lige med 2. Så vi siger ICS er lige med C er 0 er lige med 2. Så siger vi D så. Så skal det ikke meget fejl, så man lige her brackets på den. ODE kommer ICS sidste. Og så skulle vi meget gerne få vores differentialligning ud, eller vores ligning ud. Og det har vi så her. Så det er simpelthen den ligning, som vi beder om at finde. Og som er løsning til differentialligningen, som vi ser heroppe. Så